Jeg har glædet mig rigtig meget til at skulle komme og holde tale her i dag. Nu håber jeg, at I sætter jer godt til rette, fordi nu skal I nemlig høre et eventyr. Der var engang en lille pige, der blev født i et lille og meget fredeligt land. Faktisk så fredeligt, at mange indbyggere ikke låste deres døre om natten. Og kom der fremmed til riget med ønske om at slå sig ned der, så tog man vel imod dem og behandlede dem på samme måde som sine egne. For dengang havde man respekt for sine medmennesker, uanset farve, kultur eller religiøs overbevisning. Blot de havde et ønske om at bidrage positivt til samfundet. Man havde også respekt for dem, som var sat til at lave landets love, og dem, der sørgede for, at de blev overholdt. Og dem, der tog sig af det mindretal, der ikke overholdt lovene. Med andre ord, man havde respekt for de autoriteter, der var nødvendige for at opretholde en tryg tilværelse. Man havde også respekt for sine medmennesker. Eksempelvis kunne alle ytre sig frit. For uanset meningsforskelle, valgte man dialogen frem for en fysisk konfrontation. Det fællesskab, som det lille land havde opbygget, hvilede nemlig på nogle helt fundamentale principper, som i al sin enkelhed gik ud på, at alle borgere havde frihed, men også pligter og ansvar. At alle skulle yde, før de kunne nyde. Og at alle beskyttede de værdier, som fællesskabet fandt rigtige. Netop de værdier bevirkede, at det lille land blev så rigt et samfund, at det havde råd til at give sine borgere en masse goder, som mange andre lande end ikke kunne drømme om. Eksempelvis gratis sygehjælp, gratis uddannelse, gratis biblioteker, gratis skoler, gratis plejehjem osv. Infrastrukturen blev opbygget, så det var let for borgerne at komme fra A til B, og de visionære politikere skabte også gode muligheder for de borgere, som havde eller ville starte egen virksomhed. For uden dem var der jo ingen penge til fællesskabet. Den lille pige var glad og lykkelig over at få lov til at leve i så rigt og unikt et land. Men efterhånden, som hun voksede op, kom der ændringer i hendes tilværelse. Hendes forældre begyndte at låse døren om natten. På hendes skole kunne hun ikke længere få sin elskede frikadellemad, fordi inspektøren tog mere hensyn til de indvandrere end til de etniske danskere. Og mange af hendes klassekammerater valgte efter endt skoletid at tage et sabbatår. For hvorfor ikke? Samfundet betalte jo. De skulle bare melde sig arbejdsløse, og så skete der ikke mere. Ingen forlangte længere, at de skulle yde, før de kunne nyde. Og den tendens bredte sig også til de voksne. Nu galt det bare om at få snablen i rigets fælleskasse, som stod på vid gab for selv raske, arbejdsduelige mennesker, der uden samvittighed lod sig forsørge i både 10 og 20 år af samfundet. Så pengene fossede ud af statskassen. Rigets øverste kunne måske godt se, at der var ved at ske en uheldig forandring hos borgerne. Men i stedet for at løse problemet, valgte de at betale sig fra det. Ikke mindst i forhold til indvandrere, der automatisk kom på passiv forsørgelse, når de ankom til landet. Men også i forhold til de etniske danskere, som gerne ville i arbejde, men som aldrig fik anden hjælp end kolde kontanter. Men også etikken blev gradbøjet. Rigtig mange firmaer og organisationer kunne malke de offentlige kasser til formålsløse aktiviteter. Blot de i ansøgningen skrev præcis det, som der stod i formålsparagrafen. For ikke at tale om folk, der gik på førtidspension, fordi de var blevet nedslidte på arbejdsmarkedet. Mange af dem har nu rigtig travlt med rengøring, havearbejde eller som pizzeria-medarbejdere. Jobs, som ikke altid bliver registreret. Eller hvad med de mange udlændinge,
som blev sat på førtidspension allerede som 25-årig, blot fordi de nævnte ordet krigstraumer. Kort sagt, mange udnyttede det faktum, at de skiftende regeringer satte det blinde øje til landets problemer. Derfor har vi i dag et samfund, hvor et mindretal forsørger flertallet. Men også mange mennesker, der ikke forstår, at vort land i dag har et parallelt samfund, hvor enten rockere eller nydanskere lever efter egne regler. Konsekvensen af den slappe politik bevirkede, at egoismen voksede. Enhver var sin egen lykkesmed. Til gengæld blev landets pengebeholdning i landets skattekiste mindre og mindre. En anden problemstilling er, at nogle borgere føler, at EU bestemmer meget her i landet. Mange mennesker stemte jo i sin tid ja til EU, ud fra den overbevisning, at samhandlen fremmer freden. Det var jo netop grundtanken, da EU blev grundlagt. Og den idé har båret frugt. Danmark har via EU fået en masse nye eksportmarkeder. Men naturligvis ligger debatten om, hvor meget Danmark selv skal bestemme, og hvor meget der skal overlades til EU i baghovedet på rigtig mange danskere. Men netop derfor er det vigtigt, at Danmark får de politikere, der forstår, at landet har brug for sin suverænitet, men også behov for at åbne sig mod omverdenen. Verden er så stor og rigtig svær at forstå, især for en lille pige, der så gerne vil gøre alle glade. Den lille pige, som nu var blevet til en voksen kvinde, hun kunne tillige huske, at hendes far ofte havde sagt, at lediggang er roden til alt ondt. Og han havde jo ret. For både i hendes egen hverdag, men også i medierne, kunne hun se, at kriminaliteten voksede. Men også at hendes medmennesker blev mere og mere apatiske i forhold til kriminaliteten. Hun kunne huske som lille, at et mord eller et alvorligt røveri altid kom på forsiden af avisen. Men nu blev sådanne budskaber placeret på side 88 i avisen, og det var ikke længere nogen nyhed. Hun mærkede også en anden tendens, nemlig at hvis folk kom i vanskeligheder, var det aldrig deres egen skyld, men altid andres, eller endnu bedre, samfundets skyld. Og denne tendens bredte sig til både høj og lav. Det fik hende til at tænke over, om hendes rige fædreland måske selv var skyld i, at mange af dets borgere nu var forvandlet til forkælede, ansvarsfrie og egoistiske mennesker. For hvis ingen stiller krav eller grænser til et menneske, så udvikler det sine egne regler, som ikke altid harmonerer med fællesskabets. I et rigt samfund skal der naturligvis være plads til skæve eksistenser eller mennesker, der ikke kan klare sig selv. Men ikke til kriminelle og dovne borgere, tænkte hun. Men hvordan genopbygger man de klassiske dyder i et land, der helt har glemt de tider, hvor alle gav deres bidrag til fællesskabet, og hvor alle kunne leve trygt, tænkte hun. Og hvornår ser vi et folkeligt oprør, der en gang for alle vil sige, at nu er det nok? Og vil forlange at få et samfund, hvor det igen kan betale sig at gå på arbejde, frem for at være på offentlig forsørgelse. Vil forlange, at det igen skal være trygt at kunne gå på gaden om natten. Vil forlange, at der skal gøres mere for de syge og de ældre. Vil forlange, at vi afskaffer de såkaldte parallelsamfund, som vi i øjeblikket ser vokse op rundt omkring i landet, osv. osv. Kort sagt, en folkelig bevægelse, der ganske enkelt vil genindføre den sunde fornuft. Og den sunde fornuft kunne også være at få skatten sat ned. Eksempelvis ved at indføre mere brugerbetaling. Så dem, der brugte en given ydelse, også selv betalte for den. Og dem, der ikke brugte den, betalte naturligvis intet. Selvfølgelig er der mange ting, som vi skal være fælles om at betale til. Men der findes også lige så mange ting, som sagtens kunne overgå til brugerbetaling.
Det vil give anledning til mere mådeholdenhed og eftertanke hos den enkelte, tænkte hun. Og hun tænkte meget mere. Store og små politiske visioner strømmede gennem hendes hoved. Fra tanke til handling var der ikke så langt. Så hun valgte at gå ind i politik med den klare overbevisning, at selv et enkelt menneske kan gøre en forskel. Og den lille pige er selvfølgelig mig, der lige nu står foran jer. Er hun ikke en smule naiv, hvis hun tror, at hun kan gøre en forskel, vil nogle af jer måske tænke? Jo, måske. Men selv drømme kan blive til virkelighed. Og så står jeg jo ikke alene med min vision. For jeg har jo mange ligesindede i Det Konservative Folkeparti. Men også alle de andre her i landet, der tænker de samme tanker som os, selvom de ikke er politisk involveret. Tilsammen kan vi genskabe de klassiske værdier, som er nødvendige for at skabe en fremtid for vores børn. Værdier, som skal ruste Danmark til, også i fremtiden, at kunne klare sig både nationalt og globalt. Vil I, der er kommet her i dag, også være med til at give jeres bidrag til den kamp? Det håber jeg, I vil. I er helt stille. Godt. Tak skal I have, og rigtig god grundlovsdag.